Jamen, jeg vil rigtig gerne vise dig, hvordan du kan gøre din bil hovedrent. Og jeg vil dele det ind i tre trin. Så første trin, støvsuger vi bilen. Næste trin, der tørrer vi støv af. Og det sidste trin, der fjerner vi pletter. Så vil jeg starte nedefra og støvsuge mollerne først. Så vil jeg tage mollerne ud og banke dem. Så vil jeg støvsuge sæderne. Og så vil jeg støvsuge siderne også, hvis der er stof her på siderne. Og så vil jeg støvsuge ryglænet og så loftet. Det fantastiske ved en støvsuger, det er jo, at der er så mange forskellige støvsugerhoveder. Og det gode ved at gøre en bil ren, det er, at man får mulighed for at bruge rigtig mange forskellige. Og et, det er det her fantastiske hoved, som kan komme ned imellem sæder. Og det kan komme ind i handskerum og ned i kopholder og sådan noget der. Og så er det også vigtigt at køre sæderne frem og tilbage, når man støvsuger. Fordi der kan sagtens ligge masser af papir og skrald derinde, som man ikke lige tænker over ligger der. Og næste skridt, det er at tørre støv af. Så vil jeg starte med at tage alt det herinde. Alle de sådan, lidt renere overflader. Bare lige et par dråber opvaskemiddel og sådan en spand fuld varmt vand. Hvis det er rigtig beskidt og ulækkert, så bruger jeg en hættefuld universal rengøringsmiddel. Altså de der små sprækker og revner, de er rigtig, rigtig vigtige at huske, fordi der samler sig en masse støv og ulækkert snask, og så spilder man lige lidt sodavand eller noget andet, og det er vigtigt ikke at glemme det. Så slut så tager man det mest beskidte, som sidder her i kanten af døren. Men slut af med det, fordi vandet bliver så beskidt, så tag det indvendige først. Så er der pletfjerning. Hvis man har pletter på sæderne i sin bil, brækpletter, madpletter, alle slags pletter faktisk, så skal man simpelthen bare blande en halv deciliter sæbespåner med 2 deciliter varmt vand. Og så skal man simpelthen piste sammen med et piskeris, til det bliver ligesom flødeskum. Når man pisker sæbespåner op, så er det vigtigt at piste sådan, at sæbespånerne er fuldstændig opløst. Og så tager man en svamp og dypper i det her skum, putter på pletten, og så lader man det sidde 5-10 minutter. Så fejer man det lige af med hånden, altså det der øverste skum, og så tager man ellers bare noget rent koldt vand med en klud og tørrer resten af, indtil der ikke er mere sæbe på sædet og lader det tørre. Det tager pletter. Jo nyere pletten er, jo mere frisk den er, jo bedre. Så lad være med at lade pletten sidde, skynd dig at fjerne den. Det var det, og så er bilen ren.